Så er vi til Valbyparken Åben 2020, runde 2, hvor vi skal se front nine med spillerne, der kommer navnet på lige lidt. Og jeg har i øvrigt Steffen Riese med igen. Hej Steffen. Hej hej. Den først ser vi jo Filipe der, og ja. Så har vi Ashton Gade, som er sponsoreret af Prodigy på daværende tidspunkt, og Vincent Pedersen, som ikke er sponsoreret af nogen, men gerne vil. Sebastian Pauli, sponsoreret af Prodigy også, kæmpe upcoming spiller. Og Rasmus Frey, som havde gået en kanonrunde, så han simpelthen fik lov til at spille med åbenkortet hjem, efter selvom han kun spiller MA2, som repræsenterer Team Trilogy i det år. De spillede blandede tees, så alle hvide tees-spillerne med blandede divisioner i anden runde, det var sådan, det var. Det er derfor, det er med to med. Og han gik simpelthen så godt, så han er med på lead card her. Ja. Og det her, det er så stillingen, det er stillingen efter første runde, hvor Sebastian Pauli er 6 under, Philip 5 under, Vincent 4 under, Aston 1 under, sammen med Bjørn Åstradsen, Marian Ludvig fra Tyskland og Hjalte Jensen. Og det var i MPO. Og i MA2... Der er det Rasmus Frey, der ligger i 3 under. Og dermed har han så snedet sig ind på det der mix lead card. Det er jo også det er fantastisk for et runde, at MA2-spillere få strukket sammen. Det er super, super fint. Rasmus er en meget, meget habil spiller. Ham kommer vi helt sikkert til at se noget mere til. Ja. Og vi starter her på hul 1, som er et par 4 hul. 177 meter fra hvid. Det er sådan, at jeg sad lige og tænkte gul tee, men det er jo hvid tee, de spiller fra. Dårlige vaner. Der er OB både til højre og venstre, og der er fra hvid tee er der ikke bare en, men hele to mandatories, man lige skal holde sig venstre om. Og her der ved jeg, plejer man at blive snydt lidt af, der er nogle lave træer, der er en lidt lav ceiling, man skal ud under, samtidig med, at man gerne vil have lidt distance på. Og så er der nogle gange lidt modvind også. Der er generelt ret meget sådan lidt venstre mod højre vind. Og der er så også OB om bag ved kurven. Men på 10 først her, der ser det ud som om vi har Sebastian Pauli. Den unge crusher. Og der kan du se, at den flipper en lille smule ud, men det er noget godt stabilt. Og han får asfalten med, det er helt perfekt. Det er super, super, super flot. Det er jo så også det spil, man ser. Man ser generelt forhånd, eller også ser man måske en ruller fra Filipe her. Det er sådan de to plays, der kører meget igen. Ja, lige præcis. Ruller den ned, så skal den stå op. Og det gør den også. Det er helt klart den måde, du får flest distance på det her hul. Det er teknisk svært, men godt klart. Ja. Det er en hård, fin balance, fordi det er... Man risikerer hurtigt, at den ikke får rejser nok op og bare fortsætter over stien og aldrig kommer tilbage igen. Jamen, lige præcis. Og der har vi Vincent med, at der må være en Starlight Mamba, fordi ellers så kan han ikke flytte det. Nej, det var det selvfølgelig ikke, men en fin ruller. Selvfølgelig ikke helt samme grav som Philip. Han er en af dem, der kaster længst og rent og hårdest i Danmark, så... Men et rigtig flot ruller anyways. Kommer godt derned af. Han holder sig inbound, som jo er det vigtigste. Man skal helst have en god start, jo. Absolut. Og så har vi Fryboy her. Og han spiller faktisk mit spil. Han får den flipper sig lidt for meget, men jeg kan godt lide den der fairway driver, understabil, lavt ind under grenen, for at lade den gøre arbejdet. Og her når jeg ikke engang sige noget for, så er han kastet. Ja, Astron er som altid hurtig på aftrængeren. Det var hans D1. Som er lige så overstabil som en exitter. Det er derfor, han ikke kaster exitter. Mm-hmm. Men nu kaster han Nuko Acer igen, så nu kaster han ikke det etter længere. Det her det leje her er sådan lidt tricky, for de her to træer, der står midt på fairwayen dernede, de bliver både højere og bredere. Ja. Og de står sådan rigtig godt placeret. Det er en super fin forhindring. Altså det er ikke bare et åbent indspil længere. Men der kan du så også se det, at hvis man har kraften der, så prøver man altså, nu sveder den lidt for meget mod højre. Men der kunne du se, at han prøvede det der med at gå over træerne, i stedet for at spille igennem træerne. Ja. Og det er, som man nok, du kan allerede nu beklage, der kommer til at være en del vindstøj under den her video her. Det var en blæsende weekend,
Og lige det er den det generelt i Valbyparken. Og lige den her åbne strækning, man kaster over her, det er så der enten kommer noget vind fra højre eller venstre, som, som lige gør sjov ting ved disken. Jamen du så det der på Rasmus' kast der, hvordan også der på Vincents, hvordan hvis den vind kommer venstre mod højre. Ja. Eller OB bag ved kurven. Ja, underlig nok. Lidt lang, den der. Ja, og Vincent er faktisk noteret for, han er noteret for OB på scoren. Så, men Valbyparken er jo kendt for at være vanvittigt blæsende. Generelt altid, den ligger jo lige ud til kysten. Det er der ikke mange, der tænker på, når man siger Valby, men den ligger lige ud til kysten, så vinden står generelt meget hårdt ind over, hvis vi har østenvind, og det ser sådan ud her i dag. Det her, det er simpelthen Philips upshot her, hans anden kast herfra. Det er et fantastisk strike. Der er en chance for at øvrigt, at den blå disk, som Philip han kaster med der, det er en... nu skal jeg passe på mig, hvad jeg siger. Det er en disk, der ikke helt flyver som det, der står på den. Okay. Men jeg tror ikke, det er den. Ingen engelse for at være. Nej, han har en... jeg har lavet et dive for ham på en af hans potter på en zone, muligvis, som ikke flyver som en zone. Det er rigtigt, det har han, det ved jeg, det er rigtigt. Han har en zone, men, som ikke flyver som en zone. Men nu jeg tænker mig om, jeg tror ikke, det var den der, fordi den er lidt mørkere blå og helt solidfarvet. Bihistorie. Men den fra birdie her. Ja. Med sin wardens. Hvad sagde du, Pauli? Du har også 5-6-8. Nej. Der er blevet åbnet meget her. Det er så Vincent for par, efter at han... Ja, han er OB. Du kan se, han er helt over ved linjen nu. Så du har helt ret. Men det er for at redde parret, ja. Og det er en sværere comeback, at man tror, at de grene og træer er mere i vejen, end man lige ser på den her vinkel her, helt klart, ja. Deroverfra. Men nails it. Glimrende sat. Så Vincent er en forholdsvis habil spiller. Sponsor, hashtag sponsor him please. Jeg slog ham i weekenden i svømning. Og du er også hashtag sponsor me please. Du er også så god. Jeg er sponsor. Nej. Ja, og du er også sponsor. Det skulle lige ind. Kom så. Philip her for super birdie. Det skal også siges, jeg ser det her for første gang, ligesom alle jer andre, og ser den første gang sikkert. Så alle reaktioner for mig er ægte og real. Der er ikke dåselatter i dag. Heller ikke det. Og Sebastian her får ikke holdt ordentligt fast i disken, ser det ud til. Træet sætter sig. Det er det der med, man føler lidt, det er lidt mere i vejen, end det egentlig er. Det er derfor, han kigger lidt til siden, tror jeg. Altså, jeg tror, det sætter sig lidt i hovedet. Så det er også det første pot på runden. Det kan godt være lidt shaken. Synes jeg selv i hvert fald. Glimrende pot der, Frej fra comebackeren. Fint par set der. Og Sebastian får reddet sit par her. Og så en nydelig tab. Og Aston får et lille show par. Ej, hvor er det flot pot, Aston. Så er vi på hul nummer 2. 85 meter, et forholdsvis kort hul, men alligevel lidt teknisk. Man skal enten have en god lang flad sidearm, eller så skal man bare have en stille og rolig turnover. Og der er selvfølgelig træer både til højre og venstre, man kan ramme, plus at det bliver lidt tight op ved selve kurven. Men kan man komme over den træstamme, der ligger 2/3 op ad fairwayen, så er man godt på vej i hvert fald. Det er det, der er det fede ved det hul, det er nemlig træstammen. Den har gjort så mange forskel på det hul, siden man har lavet den. Eller fået den ind og fået lov til at lægge den der. Fordi at den gør, at du kan ikke bare kure hen over jorden, som man gjorde før i tiden. Nu er du nødt til ligesom at have den i luften, og så stadig skal du holde den lav, for du kan se, at voksningen deroppe er meget lav. Og det er lige præcis det, der gør det svært at kaste her så teknisk, selvom hullet ikke er det længste. Der skal noget teknik til. Så... jeg gætter på, at der kommer noget lettere og understabilt her, som de flipper op. Lige præcis. Det er lige noget G-line Discmania. Jeg kunne ikke lige se, at det var, men der er noget G-line her. Ja. Ja, jeg ved ikke lige, hvad det er, Philip kaster med. Han fik et kig og landede over i højre side op, men godt op i nærheden af kurven. Ja. Og her har vi så en, det er i hvert fald en PA1'er, det her. Fra Sebastian der.
Det er så flot, og man kan så lige nøjagtigt ikke... det er lidt svært lige at ane, hvor kuren står henne på. Det så glimrende ud. Det så glimrende ud herfra i hvert fald. Og der ser vi ligesom forskellen, vi har her. Hvad rykker vi op til her? Det ligner noget... i hvert fald noget signature disk for Discmania. Det ville Ringeberg helt sikkert kunne sige, hvad det var. Helt sikkert. Comment below, if you know. Yep. Jeg tror, det er noget af... Nej, Vincent. Ej. Hvad er du værd med det der? Hvorfor er det, du gør det? Ja, hvorfor stiller du dig bare på kameraet, Vincent? For helvede. Det er, jeg tror jeg har nævnt det i andre videoer. Der er nogen, som er som har en anden form for naturlig evne til rent faktisk at kunne automatisk stille sig væk fra kameravinklen, og så er der nogen, der er naturligt, og det er jo ikke noget, de gør bevidst, men som ligegyldigt hvor jeg stiller mig henne, så havner de foran kamera, og der er Vincent og Sebastian bare to af dem, som er rigtig gode til at stå i vejen. De er også de yngste, de lærer det vel på et tidspunkt. Helt sikkert. Rasmus Frey her, det der... altså textbook. Man kan lige nøjagtigt indgående op bagved, når man ved, hvad man skal kigge efter, men den var på vej, rette vej. Det var en godt slidt iMac Truth Moonshine, som man har været igennem to ejere inden med. Det var mig, der købte den og solgte den videre til Morten Lund, og så er Morten Lund åbenbart ditchet videre over til ham. Den er kommet i gode hænder i hvert fald. Så er der harp. Ja. The Perfect Flight Harp. Og jeg tror faktisk, at det var den harpen, han brugte til indspil på H1, der hvor han rent faktisk endte OB. Den fløj i hvert fald som harp. Det er også en glimrende disk, den der harp. Det har været en dejlig disk. I det hele taget. Ja. Resten her med sit sædvanlige hurtige aftræk. Ja, skipper og op og lægger lige over. A2'er. Ja, skipper op. Glimrende. Han så ikke tilfreds ud, men det var da glimrende. Men det er fordi, han ikke får birdie. Han er aldrig tilfreds, hvis han ikke får en birdie. Det er jo... lige for Aston, vi det her, er det her hul, altså også. Jeg vil ikke sige, det er en must have birdie, men det er en, han absolut nemt kan tage. Vincent her med et... det er altså et godt run. Det er tre der til højre, du kan se lige ved kurven. Det generer altså en del mere, end man lige forventer på den vinkel. Det var et virkelig godt run. Og Frej med hans signatur hvide wardens, han potter kun med hvide wardens, eller nej. Og det var simpelthen der, han havnede i sit drive, nu har han jo så lidt træ af vejen der. Ja, han fik et lidt uheldigt kick, det, da han kom ud. Han var måske lidt langt venstre, og så kiggede han desværre venstre, med, da han rammer bunden af træ. Lige en lille smule lavt. Og Philip fik et kick til højre. Nu skal jeg over, hvad han potter med egentlig. Men det er glimrende. Iskoldt. Simpelthen så flot en stil, det der. Men læg mærke til den der lille disk der. PA1'eren. Det er altså drivet for Sebastian Pauli, der ligger der. Det er så hjernedødt. Jeg ville være rigtig stolt, hvis jeg kunne kaste en potter deroppe, for det kan jeg ikke. Nej. Jeg har set dig kaste en potter op på det første plateau på hul 3 på Fredtoften, så måske du kan. Du skal bare tage prøve. Og der hører vi Aston, der lavede sig om, han rent faktisk jubler en anden samtidig, men han faktisk græder inde i sig selv over, han fik et par. Nå, videre til hul 3, som er pinballhullet på... pinballhul på Valbybakken. Det er den eneste, jeg kan huske navn på. Den er så Sinuskolen, som er nummer 15. 68 meter. Og sejrsvive. 68 meter. Forholdsvis kort hul, men når vi nu rent faktisk ser hullet, så ved man, hvorfor den bliver kaldt pinballen. Rimelig snæver fairway, og jo længere, altså når man står helt op på hvide tee, så er der lige pludselig rigtig langt til kurven. Men greenen er hurtig. Så hvis man ser, hvis Aston kaster sin forhånd igen her, så vil man kunne se, hvis han rammer tingene rent, at der måske kommer noget skib ud af det. Og det er uden at spoil noget som helst, fordi at, det er ikke det, der sker, eller så sker det ikke. Who knows? Jeg kan sige så meget, altså, som det her hul, altså der er mange turneringer, der er blevet afbrudt på det her hul. Jeg har set Copenhagen Open, hvor Pasi Koivu, han vinder omspil mod KJ på det her hul, ikke? Altså, og der er mange andre turneringer, altså, der bliver afgjort på det her hul. Fordi at det er en kæmpe skortevej, der kommer du tidligt ud til højre eller venstre,
så står du og kæmper for at få parret. Hvor er det Puritan, så står du lige pludselig med et relativt sikker birdie. Og så tager du gerne 2-3 kast, hvis de andre er ryddet ind ved siden af. Og det er jo der forskellen ligger. Lige og nu er det PA1-tid igen for Sebastian Pauli. Åh ja. Og det ved vi godt, hvad han gør med. Det er simpelthen så flot, det der. Altså. Ja. Det er det der med at have den der disk, man bare ved, man kan det hele med, ikke? Og det tror jeg, han har med den. Jeg tror aldrig, han har været til One Disc Challenge, men hvis vi en dag kan få lov til at holde det igen, så tror jeg, og han kommer, ja. Så tror jeg, det vil være PA1'eren, han tager med. Ja, det tror jeg også. Jeg er ikke sikker på, at han kan kaste så kort. Så må han, kaste med et XC. Han hugger højre side, men okay. Kommer heldigt frem der. Han er ude og hugge hele den der højre side derude med det skal man finde. Så kommer The Shotgun. Hvor jeg se der? Ja, der er ikke noget step up der. Nej. Og det er jo fint. Altså, jeg vil næsten sige, at du vil hellere lande til venstre langt deroppe i slutningen af træen, end du vil lande til højre. I min optik i hvert fald. Jeg synes, det åbner lidt mere op. Men det var et fint kast. Altså, også ude at hugge, men man kommer igennem, fordi han kommer langt nok op, hvor det åbner sig op. Vincent her. Og igen, vi ved ikke helt præcis, hvordan han kaster med. Får et ret vildt skib og ligger. Jeg sidder over mig, om det er gameplanen det der fra ham, at han kaster nedad. Og ligesom prøver på at køre noget jordskib i stedet for. Det så i hvert fald lidt mærkeligt ud, men det virkede. Så man kan jo ikke klage over resultatet. Der er nogen, der gør det. Rasmus her med et lidt akavt straddle ud. Har du misset Philippe's upshot, eller hvad? Han var jo inde i skoven, han ramte det i de første tre. Ja, det tror jeg. Det tror jeg desværre. Ja, det må du have gjort, men han er kommet godt frem der i hvert fald. Hvis han er kommet derud, det er helt nede fra før gul tiger deroppe. Det er glimrende op. Men han står stadig og skal lave en kæmpe anden rundt af det der træ for at redde parret. Det kan godt blive svært. Der er ikke meget plads. Den fik et hederligt forsøg i hvert fald. Men, ja, absolut. Ja, spillerne lige skal lige til. He's closer than you, Vincent. Ja. Vincent for birdie her. Ja. Yeah. Han har ikke, han står, så vidt jeg lige kan se, jo han står lige op ad et træ. Men det er et godt putt, så. Det er faktisk et rigtig godt putt. Easy bird, eller det så ud som om han stod op ad et træ. Det gjorde han for tredje bevægelse, så da han putter, så du har helt ret. Og Aston her, ikke meget der er altså ikke meget sådan line-up eller noget som helst. Han stiller sig hen til disken, og så potter han. Det er derfor, jeg godt kan lide at spille med Ashton. Eller sikkert to var det fra ham også. Det er derfor, jeg godt kan lide at spille med Ashton. Generelt, når jeg spiller casual. Det går så hurtigt. Ja. Jeg skal ikke spille tiden. Det er ikke ligesom andre, der kaster rigtig meget og snakker mellem kastene. Rigtig, Steffen. En fin bogey. Taget betragtning af, at han smækkede nærmest ind i det tredje, første træ, der var, ikke? Ja, absolut. Så skal man være glad for at tage den. Rasmus comebacker for par, som han sætter. Det er godt at se også, altså man skal også huske på for Rasmus her, det er første gang, han ligesom er oppe og spille med nogle af de rigtig store drenge der i åben, og det er første gang, han er på kamera, og flere af dem har prøvet det et par gange. Altså, jeg vil sgu nok få lidt af præstationsangst. Så er vi på par 4. 179 meter. Man starter lidt snævert med først at skulle ud igennem en forholdsvis smal åbning, eller der er et par åbninger nede i skovkanten. Lige så snart man er ude, så er der noget vind i spil, man skal lidt op ad bakke. Kurven står op meget udsat på toppen af bakken deroppe, så man kan se, der er ligesom nogle højde konturlinjer tegnet ind på kortet her. Og det er et forholdsvis udfordrende hul. Altså man skal først ud, og så skal man op til kurven, og så skal man faktisk også måske lige nogle gange bruge på kast på at få den i kurven, fordi at vinden godt kan drille rigtig meget.
Så ser vi ham endelig kaste noget andet end en PA8'er. Det er Vavre Prodigy. Jeg synes jo, Vavre Punk står så smukt, når der er den her grønne bevoksning herinde, og man kan se stierne folk går af. Den er tight her. Ja, Vavre Punk er super smuk, når, når den står grønt og græsset er klippet. Lige præcis, lige præcis. Yes, det var godt lige en lidt burner. Ja, det var en jordburner. Men det er jo fint, han bliver stoppet af det der rough, der går derude, så han har helt sikkert en mulighed for at lave kæmpe second shot. Så længe han ikke er i rough-rough. Rough-rough. Det er jo vores catchphrase efterhånden. Velkommen til det nye dunkspil. Hvornår siger vi rough? Hvor mange gange siger vi rough? Hvor er det lækkert! Lige over rød 10, og det er... Sweet spot, du. Rød 10 er 99 meter på kurven, tror jeg. Ja, rimelig fint sted, og rimelig fint sted at stå, fordi så man skal ikke lave run-up op ad bakken. Nej. Jeg kan se Kasper, Rasmus, han kaster en E-Mac Lucid X Chameleon. Fordi at plastiknavnet Mortal kan ikke blive lang nok. Nej. Men den hugger han også, men han er ude, ser det ud til. Det er det, der betyder noget. Ja, det er det, Pauli. Og så er det Philips tur. Nej. Ja. Han havner... I det mindste ligger han på fairway. Han ligger på stien. Men... Det var mere disken og træet, jeg havde undt af. Med hans kraft, så ved man godt, han godt kunne fælde træet og flække en disk. Helt sikkert, ja. Han skal i hvert fald ikke kaste en disk i noget basic plastik ind i træ på den afstand der. Og sødt den der lille hængende gren der lige lupper ham, fordi hvis han havde pure den der med den kraft, så var han... Ja, så kender jeg ham godt nok til at vide, så han altså ligger nok omkring den der kurve, hvis jeg kender ham godt nok. Ja. Her kan man lige nøjagtigt fornemme toppen af kurven deroppe, og der er altså et stykke nu herfra, hvor Rasmus kaster, og det er et fint kast. Jeg synes også, man kunne prøve at kigge bag på træerne omme bag ved kurven, for at få en idé om, hvor meget blæser det egentlig. Ja. For det blæser meget. Og det Valbyparken jo også er kendt for, det er, at vinden kan skifte retninger fra hvorhen du står i parken. Så når du står på hul 15 og mener, at du skulle have medvind, fordi at du havde sidevind nede på hul 1, så er du generelt modvind. Så... Ja. Det så til gengæld ikke så godt ud. Er det jo? Ah, jeg tænkte nok. Jeg var alt for overstabil til ham, den der H2, eller hvad det var. Ja. Philip har fundet en af de få græs, brændnældebuske, der lige er, der har overlevet græsslåmaskinen. Ja. Hvis man synes, det der det er mange brændnælder, så skal man komme der dagen før de klipper græs om sommeren. Ja. Men det er faktisk blevet en del bedre derude. Jeg ved ikke, hvad det har gjort, men jeg synes, der er færre brændnælder, end der har været før i tiden. Men det gror stadigvæk voldsomt højt rundt omkring. Ja. Men nu kommer der jo permanente tees, de er gået i gang derude. Det er så fantastisk. Det er jo sådan med brændnælder, hvis de bliver slået flere gange, så har de af en eller anden årsag svært ved at komme igen. Og det er jo heldigvis blevet sådan, at græsset også roughen bliver slået oftere i Valbyparken, end den har gjort før. Så det er faktisk med til aktivt at få at bekæmpe brænderne. Så det er jo meget godt. Men det var lidt skidt, det der Vincent, han havde kongedrive, og så tror jeg nærmest, han smed den ned til 12'ers kurv, i stedet for den kurv, vi rent faktisk spillede. Ja. Det blev simpelthen trykket så meget vinden. Og det er lidt tykkeligt her også, med misser man sit, altså brænder man sit upshot og altså koger sit upshot lidt, så går det altså ned ad bakke lige efter kurven også, så man kan godt risikere at glide et stykke væk også. Det kan man nemlig, absolut, absolut. Det er sådan et hul, som de fleste nok vil mene, fordi det er ikke voldsomt langt af en par fire for de her arme her. Og man må mene, at man skal have en birdie, men det spiller så meget sværere, end man bare tror, når den ligger deroppe. Altså på grund af, at der er de hældninger på kurven, ikke? Ja, det er Aston for birdie der. Ja. Der er ikke ret meget andet end en upshot at gå efter der. Det er sådan en semi
hvor han ved, at han skal, det eneste han ved, det er, at han skal prøve på at se, om han kan lægge den i, men han skal ikke ned på den anden side af bakken, ikke? Ja, flytter for helvede, René. Ja, for altid regn. Det er fandme overskud af en ung knægt at være opmærksom på det. Men så skal han jo også sætte den, når han beder mig om at flytte sig. Ja. Men det er tricky, fordi vinden driller altså rigtig meget her. Den, i det ene øjeblik kommer den bagfra, i det andet øjeblik kommer den imod en, og så er det altså... Prøv at kigge på de der træer, mand. Ja. Vincent her, nu vil jeg lade kanonen. Uha, det er lavt nok. Men igen, altså... Det er svært at vide, om han har pottet forkert, eller om det bare er vinden, der lige har hævet det ned. Det var et hederligt forsøg i hvert fald. Ja. Og så Philip her. Skyde på omkring Circle Sage. Ja. Øj. Men det så ud, når han får igennem, jo. Ja. Desværre. Se, det var et ordentligt run, hvor man stadig har pottet, returpottet, der ikke er så langt bagefter. Det var et fornuftigt forsøg. Jeg ved, Frej, han potter generelt ret hårdt. Mm-hmm. Han er virkelig igennem spinpotter. Den bliver for lav. Den triller heldigvis ikke afsendt langt væk. Uha, så står man med en nede bakkepot. Ja, og hvad gør vinden? Den blæser. Den blæser bagfra, så den burde slå den ned, tror jeg. Nå, jamen, så er han gået hjem. Det vil sige, at vi har ny leder af føringen af turneringen, det er Philippe, selvom man ikke har pottet endnu. Sebastian Pauli har det endnu. Undskyld. Ah. Du kan jo se, hvad vinden gør. Altså, de prøver på at potte hårdt, fordi vi ikke har, at vinden påvirker. Og det gør bare, at ens pot måske bliver lidt mere usikre, fordi man potter så hårdt. Du kan også se, at der bliver potter hårdt, ikke? Ja. Og det er fordi, de ved, at det skal bare afsluttes. Der skal spind på, og der skal smæk på, for at få den til at bære sig rent. Asterne er ingen der så frisk her, det forstår man ganske udmærket godt. To dobbelt bogeys og en bogey, og to par, ja. Nå, men her er Søren Sejers view. Ja. Den må du også snakke om. Hul nummer 5. 94 meter. Det går en lille smule ned ad bakke, men her der er det igen. Ja, hvordan er det vinden? De må have vinden i ryggen nu, så... Var det sådan, det blæste den dag? Jeg tror, det er modvind. Eller de havde modvind, ja. Det er sådan et sted, hvor man enten har vinden i ryggen, så er det lort, fordi så bliver disken slået ned. Har man vinden i mod sig, så er det lort, fordi så bliver disken lavet... Så laver disken alle mulige mærkelige ting. Der er noget hegn, man skal ned igennem. Jeg har set nogen pjorten ned igennem hul dernede. Jeg tror nok, det var ham der engang var verdensmester, ham der Greg Barsby, der gjorde det lige på. Ingen problemer. Alle andre kaster enten sidearm, som Aston gør her, ud til venstre, eller en baghånd kæmpe skyhejser ud til højre. Det er den eneste permanente T-pad, vi har, og det er den ingen vil kaste fra, så vi rykker baglæns. Det bliver næsten lidt ned så meget, den er så glat, at ja. Lige før de får bedre strænge, så jeg gør det bagved den. Men den bliver selvfølgelig også opgraderet og fikset til den nye. Ja. Men ud af det, så holder den faktisk rigtig godt. Der er ikke nogen klump, altså der er ikke nogen bumps eller noget som helst i den. Og den er, så vidt jeg lige kan forstå, hvad jeg har fået at vide, den blev lavet året før jeg begyndte at spille discgolf, så den er fra 2013, den T-pad. Ja. Og taget betragtning af, hvordan... Man lavede den for at få lov til at lave til major. Ja, og taget betragtning af, hvordan andre permanente nedgravede T-pad ser ud efter et år, så er den der altså... Den er rasende flot. Ja. Desværre så... Den er stadig flot. Desværre ja, den er korthåret, så den er mega glat, men... Jeg har ikke problemer med den. Men de bliver hurtigere slidt ned, når man bygger dem ned i jorden, fordi vandet kan ikke rigtig komme væk fra dem. Så det er sådan en lille problematik, der kan være ved det. Der har vi en... det er en enforcer, det der. En green... Ja. Han får den røg ind i det green. Ja. Ja. Han er i... Rasmus er i... Ding, ding, ding. Rough, rough. Ja.
Rasmus er i dobbelt bogeyland. Ja. Desværre. Det, jeg ved ikke engang, hvad hans score bliver på hullet, men det er mit gæt derovrefra, fordi han ligger i den første bus til højre. Langt til højre, og det er ikke godt. Og Sebastian second guesser sig selv. Så er det restarter. God stil. Jeg kan godt lide at lave en reset der. Hvordan kommer det her? Glimrende. Flot gas. Det er svært at bedømme afstand, men absolut birdie chance derfra hvor han er havnet. Og selvom det måske ser lidt kort ud på videoen. Philip her med baghånd, som han plejer. Det er heller ikke nogen problem for ham med hans kraft. Han kan jo fyre den helt derop og så stadig få distance, ikke? Ja. Og det skal bare være en mustag med den... Men igen, det der med, at vinden snyder så meget. Du tror, at han er ren modvind. Og det, der så sker, da den kommer så højt op, så lige over træerne, så bliver vinden mere til noget sidevind og begynder at løfte hans disk til venstre, ikke? Ja. Det er Valbyparken fantastisk. Fantastisk sted, for det er så drilsk. Ja. Her er Rasmus fra... Ja, det er det eneste, man kan derindefra. Og så er der endda... Ja, og så er der endda stadigvæk et hegn mere, han skal igennem. Jamen, okay. Trods alt kommer han ud, så han kan jo faktisk prøve på at komme op til kurven nu. Og så slippe afsted med en bogey. Ja, han skal bare kaste den i derfra, så har han jo reddet par. Ja. Ved det. Så er han, altså hvis han tager par, så er det to bedre, end hvad jeg havde forventet, han vil gøre. Imponerer mig fra. Ja. Impress me, boy. Ja. Jo, der er pot. Altså, det er et hederligt forsøg, han ligger tæt pot. Ja. Der er lige den der gren i vejen dernede, som vi kommer til at se lidt senere, men der er mulighed derfra. Helt sikkert. Det må så være Philip, der ligger derovre, ja. Og der er ikke så meget andet at gøre, end at pitche ud. Desværre så ruller han lidt længere væk, end han måske lige ville, og den forkerte vej også. Den rullede lidt mærkeligt, den der. Sådan en syv diske, der er der. Ja. Altså nu igen, hvis folk er velkomne til at rette mig. Og jeg synes heller ikke, det så ud, som om der var et dive på den der, men det kunne faktisk godt have været sådan en... jeg kan ikke rigtig lige se det. Det kunne faktisk godt have været den der zone, han forsøgte at rulle. Men altså, der er også meget vind. Der er mange ting, der spiller et pus i dag. Lidt forsøg igen. Den kender jeg ham godt nok til at vide, den vil han have. Ja. Han forstår ikke, hvorfor den bliver slået ned. Mm. Og der har vi birdie'en der for... Det var lige før, jeg kaldte den for tidligt. Men der har vi været for birdie'en først. Ja. Prøv lige at se Sebastian Pauli. Det skal jo ikke siges, at det regnede under den runde her. Lige på det her tidspunkt, der drøbede det lidt. Så jeg går rundt med paraplyen i den ene hånd og forsøger at styre kameraet med den anden, og det... Så den lidt rystende kameraføring, den bliver nok lige på nogle enkelte huller, bliver det lidt mere rystet. Og jeg kan afsløre på, lidt senere på runden kommer det til at pisse ned i... Det gjorde det på ham, det der. Og det driller altså lidt, altså den der gren der hænger ned for ham, den driller lidt. Ja. Vincent får sit par her. Jeg kan godt lide at gå ned under grenen. Så det simpelthen nærmest sætter mig på knæ og prøver på at potte op herfra. Ja. Oh, look how hard I have to putt. Ja. Det er meget fedt lige at smide sådan ind i hovedet der på en, der lige har lavet en dobbelt bogey. Værsgo. Lige præcis. Prøv at se, hvad jeg skal gøre for mig. Ja. Nå, hul nummer 6, det er også en af de her nyere huller i Valbyparken. 202 meter. De hvide tige er helt oppe i hegn. Ja, det er helt i hegn, for at sige det på en pæn måde. Og der er OB nede i den her sø, hvor der ikke så tit er vand i mere, men der er markeret OB til den her turnering rundt om hele vejen rundt om søen. Og den er i spil for de her spillere her, der har den her arm. Og så står der selvfølgelig lige et par småtræer, specielt dem, der står lige til højre for røde tige, plejer også at være lidt... plejer at drille lidt. Og igen, vinden kan drille lidt herude, lige så snart de kommer udenfor. Jeg tror, det er Aston, vi starter med at se Sebastian eller Aston. Jeg tror, der var Aston der, ja, Sebastian skulle boble på hullet før. Ja,
Så Sebastian, han, eller Aston, han er jo hurtigt på aftrækkeren, så det er bare, nu er vi i gang. Der er også OB langt af kurven, og det, man, det de ikke mærker her, når de kaster ud herfra, det er, at de kaster faktisk i sådan en forholdsvis modvind, ja. Som måske kommer lidt, altså hvis de kaster ud Annie, så vil det komme ind under disken, og jeg tror, det er det, der skete for Sebastian, han fik simpelthen holdt for meget den der vind der. Vincent her skifter disk. Ja, der var lavet OB hele vejen op på 10 der, og hele vejen ned forbi, så man ligesom sørgede for, at man ikke kom i compilation med den anden 10 på hul 8. Og det gjorde også hullet væsentligt vanskeligere, fordi at jeg plejer gerne at lande der, hvor der er OB til turneringen. Men ja, det er jo vel okay. Ja. Rød 10, 111 meter tilbage til kurven. Og der er, det var rød 10, der var dropzone, eller også så var dropzone lige ved siden af. Det var tæt på rød 10 i hvert fald. Der er dropzone, jeg er ret sikker på, at man gjorde det til rød 10, fordi at, det var det, der gav mening. Ja. Og så er det Philip. Der kan vi godt forvente at se noget bøf. Altså, som i... Ja, kan han holde sig uden af OB'en? Det kan han... Ikke. Det er jo sindssygt det der, altså han lander jo, hvad bliver det, 5 cm OB eller sådan noget der? Det var ikke meget galt i hvert fald, desværre. Nå. Det er så ærgerligt, det er jo et fantastisk kast. Fordi han kunne ikke få mere flip på den, hvis så kaster han ind i træerne. Den fadede bare lige en tand for meget. Og han kaster så noget understabi for at være sikker på, at den aldrig kommer derover eller ej. Lander også lige tige. Omkring rød 10 her. Så der ligger Vincent og Rasmus, og Aston ligger lige til højre for. Nu er han Sebastian, eller Philip skal lige kaste fra. Og dropzone først. Og det er simpelthen OB op på... Er den OB i spil på det hul her også? Det må det jo være, over på 7'eren. Det mener jeg ikke, den er. Det kan jeg ikke engang huske. Jeg er usikker. Jeg er meget usikker. Det kan godt være, den er. Jeg er faktisk usikker. Det finder vi ud af om lidt i hvert fald. Ja. Ja, det er det, han kaster. Det vil godt ligne noget... Måske en Lucid X Maverick, tror jeg faktisk, det er. Zach Melton Edition. Det er det. Det kan jeg kende på den flight. Det er et superflot kast, det der. Ikke, jeg sidder ikke og får den til at flyve sammen. Det kan jeg ikke, men det kan han. Om alt kan jo da så gøre, når man kaster modvind. Eller når det er Rasmus Frey, der kaster det. Og han kaster en anden X-Out Discmania-disk der. Ja. Der er så også et godt smæk for ham der. Gå tilbage. Ja. Det ser fint ud. Så flot det der. Afstanden kan godt snyde lidt, men det ser så ud som om det er. You are a monkey. Aston har en lidt lav ceiling, men det passer jo fint til hans monkey style og kast. Lige præcis. Den der forhånd på. Knoren er helt hen ad jorden. Og hvis de andre så... Hvis de andre så fine ud, så var det der i hvert fald et flot kast. Sebastian Røg. Jeg skal lige så sige, Aston har bedt mig om at disse ham i hele videoen. Det er derfor, hvis I hører mig være lidt ond ved ham, så er det derfor. Han har bedt mig om at gøre det. jeg gør det bare, fordi han er for god. Ja. Sebastian har ikke så meget andet at gøre inden for skoven, der end at lave en forsigtig roller ud. Og, det er faktisk meget godt gået. Det så ud som, den aldrig ville komme over og faktisk cut ind igen, men den kom lige over til sidst. Ja. Og så er det bare om at komme op og redde sit par, og så videre til næste år, eller ikke tænke mere over det. Sebastian, som i øvrigt nok er den ældste 15-årige, jeg nogensinde har mødt. Meget, meget, meget fornøjende spiller også. Guess I have to. Så jeg tror, han har ikke fødselsdag på skudår, men det er sådan noget med, hver andet år bliver han et år ældre. Så burde han ikke være yngre, end hans alder. Nej, det jeg mener, det er, at han startede med at være... Jeg tror, han startede med at være 11, da jeg mødte ham for 4 år siden. Det er mere det. Åh, og du mener på den måde, ja. Eller,
Det ser ud som, at der er OB derovre, for han står lige ved linjen. Ja. Og jeg er ret sikker på, at han ikke landte tæt på linjen, han ligesom gik dybt i den. Det så jo meget ud, som om han gik, gik dybt, ja. Rasmus er med lidt langt retur på det, men igen, vinden kan jo bære ens et misset på et langt. Men når den end ikke går i, så er det jo trods alt heldigt, at han lige bliver bremset af den. Ja, det er det, som jeg siger, du kan se det igen, det er, han spinpotter ufattelig hårdt. Hvilket så også gør, han, altså, days, hvor han er on, hvilket han er for det meste af tiden, så sætter han dem der. Så lidt for meget næse ned i den der modvind, så det pot lige vil gå i hvert fald. Du kan se, når, hvis næsen er nede, og den er allerede nede under kurvekantshøjde, det øjeblik, man slipper, så kommer den sgu ikke op over igen. Det vil han godt kunne gøre bedre, det der, Sebastian. Nu kan vi finde ud af, om hans potter kan flyve lige i kæderne, eller om den skal ryste helt vildt, som den plejer på Mr. Vincent. Hvad? Meget, meget, meget flot birdie der. Ja, det er et flot birdie. Fin drive og rigtig flot indspil. Altså, det kunne være fedt, hvis man lige kunne lave sådan en Ole Vedel. Hvis folk ikke kender ham, google ham på YouTube. Lyd hver eneste gang, at Vincent han slipper potteren. Ja. Det kan man altid sætte på i et highlight reel. Men det virker jo for ham. Altså, ja, Rasmus får lige nøjagtigt sneden ind over til en bogey. Ja. Jeg skal sige, at alle spillere på det her kort er meget bedre end mig. Altså som i meget bedre. Som i 100 point højere rated end mig næsten alle sammen. Så. Hul nummer 7. Et lidt tricky hul her, det er kun sådan i anførselstegn 93 meter. Der er blevet lukket lidt op, der er i hvert fald masser af plads til en sidearm. Og har man er vinden til det, så kan man godt kaste en relativt straight, og måske også lidt andet i baghånd ud til den. For hvid 10 er der åbnet op til en hejserrute også. Ja. Og så skal du være opmærksom på, til turneringen her, der er der jo OB. Rundt om det hele. Der er OB, den der gryde der nede under. Ja, der er en OB i gryden nede under, altså som man kaster henover. Der er OB i den der sø bagved, hvor der er en dropzone til, hvis man går OB i drivet der. Aston her, Mr. Quick Trigger, kommer ud i vinden. Åh, han holder sig lige inden, tror jeg. Og det er en pre-flight number destroyer. Han er i hånden der. Ja. Som er så slidt, den ikke har et stamp længere. Ja. Han har en anden destroyer med en star destroyer på, som jeg har lavet for ham, som han stadigvæk kaster med. Men det er så ikke den der. Ja. Men han lider samme skæbne og værre. Jeg tror, han går OB, ja. De siger, den er safe, tror de, men jeg synes, det så ud, som den skippede ud. Men han er ikke noteret for OB. Så, der må den jo være safe. Ja. Så har vi Mr. Pauly himself. Kaboom. Han har hele gamen. Altså, prøv at se de der sidearms også. Det er sindssygt, det der. Altså. Hold da helt kæft, mand. Det er jo helt dumt, det der, mand. Ja. Ej, hvor er han irriterende, mand. Rasmus, kom og hent din søn. Vi gider ikke se ham spille. Han er alt for god. Og her har vi så Frej. Jeg vil gætte på, han kaster højst sandsynligt i minimærk, hvis jeg kender ham ret med noget baghånd. Han har også en ret stor hånd i arm. Ja. Ja, det er en minimærk, den der. Meget, meget, meget fint. Det er den der lucid ex-chameleon igen. Og også flot deroppe af. Nydelig kast. Og det er altså sådan, at på det hul her, der er OB ret tæt bag ved kurven. Altså Sebastian er faktisk, han er forholdsvis tæt på det OB, der er. Det kan godt drille lidt. Ja. Men OB'en går først på stenene på bagsiden, ikke? Eller stationeringen her kan godt være. Oh. Ja, jeg kan aldrig huske det. Jeg tror, den er markeret med flagene derovre. Ja, men de flag, tror jeg, de står på den anden side af stenene, så stenene er inbounced. Ja. Men det er stadigvæk, det er træls at stå på de der sten og kast. Ja. Vincent med et rigtig godt bud her. Ja. Og man kan altså virkelig, altså man kan se, det blæser rigtig meget. Aston også med
Det er godt bud der. Jeg lod ham også at sige, at han er en rigtig dårlig potter. Aston? Det er han faktisk ikke. Han potter fantastisk. Jamen, han sagde, at han har vist spoilet mig lidt for, at han, den sammenflætningsvideo, du har lavet, det er vist for den her og den næste video. Det er for... Nej, det er faktisk alle potsene i tredje runde. Okay. Fordi at der er vist noget med anden runde her. Det var ikke... det var ikke... potting, der foregik. det er muligvis derfor, det er tredje rundes pots, jeg har sat sammen, og ikke anden rundes. Så, det var faktisk lidt tanken. For dem, der ikke ved det, så har jeg så lavet sådan en lille summary-video, hvor jeg klippede alle Astons pots fra tredje runde sammen. Og det var faktisk lidt tanken, at vi gør det for alle spillerne. Så gad jeg ikke. Ej. Hvis nu der var flere, der joinede mig på Patreon, så kunne det være, at jeg gad. Nej. Det er et pot af en mand, der lige har haft et par huller, hvor potten ikke har siddet. Så det, det kan man godt mærke, desværre. Så begynder det lidt at sætte sig, ikke? I hovedet og i næverne. Ja. For den ville han gerne have haft en birdie, der er lige 20 år. Flot comebacker. Se lige, hvor Sebastians disk ligger der. Skal Sebastian tage en på resten af holdet igen? Nu sagde jeg godt nok, at Sebastian var meget tæt på OB, men det har husket forkert. Ja. Skal han gå over igen og stå og grine og sige, nå, det var meget arbejde, jeg skal lave for at lave en bøjde. Se mig, jeg er fem. Jeg kan blive nødt at spille discgolf. Jeg tror faktisk, Sebastian er rigtig dårlig til at putte, for han får aldrig sin træner det, når han spiller. Nej, lige præcis. Nå, hul nummer 8. Også en af de her nyere huller herude i Valby Parken. Et rigtig interessant hul. Fyr den af hedder det. Big arm på engelsk. 217 meter. Det er sådan, man kan vælge at gå direkte på kurven, men der står der nogle træer i vejen, og så skal man huske også, at der er hele det her OB-område, som er over foran 7'eren, som også er i spil på 8'eren her, så det skal man altså hen over, hvis man gerne vil gå direkte på kurven. Og ellers så er der den her kæmpestore græsplæne, man kan kaste ud på hen over gul og røde tee, og så er der altså frit indspil. OB lige til venstre på kurven, OB lige bag ved kurven på stien, selvfølgelig. Jeg tror på det her hul, den der OB, der er dernede, den kommer ikke i spil for de drenge her, men det burde den i hvert fald ikke, men der er det bare almindelige OB-regler. Ja. Der er ikke noget dropzone. Aston, som har haft Eagle pot, så vidt jeg kan huske, på det her hul. Det er så hjernedødt, altså. Det var så ikke et af de bedre, han fik lavet der, men han ligger fint dernede, altså selvom du ligger helt derude til venstre, så har du stadig, altså han ligger så langt nede, han har åben indspil. Ja. Og Vincent her går hen over OB-søen der på 7'en, og det er altså, det kan godt være lidt risky, fordi vinden kan altså godt banke dem lidt ned, det kan jeg, spoiler alert, det kan vi godt, vi kommer til at se det i spil i tredje runde. Ja. Og hvis man er tvivl om det, man hørte lige før, så var det tilskuer, der jublede, fordi at Frem scorede over på Frem stadion, hvor banen ligger lige ved siden af. Frej spiller den helt stille og roligt, sikkert, ikke så mange legendarer. Det er voksenmand game, det der, som jeg kalder det. Du har ikke brug for så meget mere, hvis du har en stor nok arm, så kan du gøre det, du gerne vil i andet kastet også. Og Philip har netop fordi Philip har jo den største arm af alle, kan sagtens tillade sig at gå mere direkte på. Ja. Og vinden leger altså virkelig med træerne, fordi det er så vildt. Ja. Det er altså nogle tunge grene træer, og den grene blade, den har fat i, som du bare flipper. Og der kan du også se, hvordan Frejs, det som han regner med, han skal kaste på en blid hejser, og få den til at hejse i vejen, bare flipper. Aston. Er den safe? Ja. Safe bliver sagt, ja. Og det er lige lidt tykke at se, hvordan hvor kurven står henne. Det er sådan lidt, lidt et mismask med den der grå kurve, hvor lidt sløder kameraføring. Men det var en H1 for Aston, det der. Det. En meget, meget overstabil driver, fairway driver. Og det kunne du se, den holdt altså lige meget, meget lang tid, den her modvind. Altså, ja, det hjælper ikke, når det er bare sådan en camcorder. Det er jo stadigvæk camcorder, når jeg tager fingre med her.
Det er sikkert en nydelig forhånd, det der. Nydelig, super nydelig flot, vinkel. Altså, han ligger inde i tydeligt, altså inde i cirklen. Ja. Jeg kan godt lide de to, der sidder på bænken. De sidder også over på hul 6 før, på den anden bænk. Det er sådan, man fører lead card. Man finder bænkene rundt omkring lead card, og så sidder man og ser lead card spille. Lige præcis. Og det var meget fint indspil, det her med hold. Ja. Ja, Magle, hvor er der altså skib i, der er skib i green derinde. Ja. Men den holder sig inde, for den anden lige sidder træet, og så ved jeg, at man stadig har et par meter. Ja. Og giver af det op af. Og de bliver trykket ned og ligge sig der også. Den er en nydelig indspil. Det er også fint safe at ligge også i cirklen. Her skal han så run på. Han potter faktisk med blå runds her, kan jeg se. Ja. Så kan jeg da bedre forstå, at han ikke potter godt. Det er jo de hvide runds, han potter bedst med det, han gør. Nå, Aston for Bird. Og det er bare, altså han stiller sig hen til minien, og så sidder den i, og selv på den afstand der er der altså ikke meget, han tænker ikke meget over det, skal vi sige det sådan. Jamen, der er nogen, der mener, at hvis du tænker for meget over det, så er der også større chance for, at de misser den. Yeah. Så jo hurtigere du fyrer den af, jo mere sikker er du. Og det har han jo lidt lært sig selv, at han bare ved, at han skal gå op og pumpe armen to gange, bum, så sidder den der. Bum, bum. Bum, bum. Sebastian her, strategy. Det er også birdie. Look. Uha. Den snakker vi ikke mere om. Der står birdie på scorekortet, Sebastian, og så taler vi ikke mere om det. Nu potter han så med en hvid warden, og så er den jo så i. Og så kigger den jo i, ikke? Ja. Ja. Men tre birdies og to par. Det er heller ikke absolut det sværeste hul. Hul 9. 77 meter. Forholdet kan godt være et forholdsvis underholdende hul. Der er OB ude på stien til venstre. Vinden kan drille rigtig meget herude, specielt når den kommer ind ud fra venstre, hvilket den jo ofte gør, fordi Valbybakken. Og så er der selvfølgelig alle de her, der er et træ, der står lige midt på fairwayen, man lige skal udenom. Og så er der træer i højre side, som kan komme til at ligge i vejen, hvis man får skibet lidt tidligt ind. Så forholdsvis kort hul, men absolut ikke nogen gimme. Og det her hul er jo opkaldt efter en af skiverbrødrene. Jeg ved ikke, om det er Steffen Skiver eller hans bror. Der er mere, det var hans bror, der var bag banen i Valby til at starte med, så jeg vil skyde på det, hvis det er hans bror. Mange af hullerne, det er jo sammen med Sinus Curve, og opkaldt efter Sinus. Og Sejers View. Det var jo Søren Sejer. Så mange af hullerne herude er opkaldt efter de The Good Old Legends. Okay. Yeah. Der disker op i Danmark, der har stået bag Valby Parken og været med til at bygge den op. I'm hurt, okay. Hvis jeg skulle have et hul opkaldt, efter mig, så skulle det være et hul, hvor der var masser af dig. Ja. Så i princippet. Jeg venter lige til. Ja, hvad for folk kan man tænke? Uden at fornærme nogen. Ja. Et hillerød bane, inden man filtrerer. Ja. Præcis. Ja. Og jeg foretrækker faktisk mange, at der var specielt hul 5 i hele året. Der er der så væltet nogle træer, der blev fældet nogle træer også. Og det hul kan jeg for eksempel ikke finde ud af at spille mere, fordi fairwayen var tydeligt markeret før af træer. Mm. Men nu er det simpelthen blevet så åbent, så nu skal man jo have skilt for at kunne spille det. Det er det, jeg har snakket med nu. Og Vincent her med. Og fordi han kommer ned i den der høje vinkel der, så skipper disken altså ikke super langt væk heller. Hvor Astons virker som om, at den fik sig altså lige lille grønne. Ja, det var den perfekte måde at spille hullet på for Vincent lige der. Det er der ikke nogen tvivl om overhovedet. Og jeg er relativt sikker på, at det der er muligvis sådan fælderen. Ja, men han kaster heller ikke nogen med i forhånd. Ved jeg. Fordi det ligner lidt en bananastemt fælder. Ja. Nå ja, som du har lavet her. Ja. Muligvis. En bananalab. Ja, og jeg er ikke helt sikker på, at det er den alligevel. Det ligner lidt. Ja.
Nu kaster han foran igen den her gang, så Lucid E-Mac. Kom så, kom tilbage, kom tilbage. Kom til. Der kom du, ja. Ja, nydeligt. Det er fint. Lidt langt, men han ligger til punch. Men for at komme lidt over til noget af det, du snakker om før, jeg er meget enig med dig, det der med, altså, der skal være en god balance med træerne. Jeg kan godt lide, at en fairway er defineret af træer, og der er ikke bare åben. Det gør nogle gange det lettere, synes jeg, at ramme en fairway. Det skal altså også sige, at nogle af de grunde til, at der bliver fældet nogle af de træer der, det er simpelthen fordi, de er fældet i stormen. Det der, det er altså et parbot, han er rigtig glad for, at de får det til. Jeg sagde lige, at jeg troede, han ikke kunne putte, men det fik jeg da lige modbevist. Ja. Jeg ved ikke rigtig helt, hvad du snakker om, Steffen. Jeg tror, vi er nødt til at finde en anden kommentator. En, der rent faktisk forstår sig på discgolf. Ja. Jeg forstår mig kun på kollektiv mobbning, åbenbart. Kom så, du har den her, Vincent. You got it, man. Ja, okay. Godt bare, Vincent. Det var super flot. Men vi alle sammen har vores egen forskellige måder at potte på, ikke? Ikke lige så flot, flot som Sebastians, men super flot alligevel. Nej. Svært pot, fordi jeg ved, at han hejser potter lidt, men glimrende. Ja. Fordi du har den der sidevind, der gerne vil ind under potterne og løften, ikke? Og det ser altså ikke ud som, altså det er jo ikke fordi, han står særlig langt væk, og men der er bare den der vind, som bare, det blæser lidt. Den går bare lige i hovedet på en, og desværre så, ja, så var det lige nok. Kom igen, Philip. Så Philip må desværre ind til den bukke her. Og Aston birdie, selvfølgelig. Og det var simpelthen front nine. Så efter front nine, så er stillingen i MPO, Sebastian Pauli, minus 8. Aston minus 6, og Vincent minus 6, og det er en delt anden plads der. Philip P. i minus 1. Og jeg tror vist nok, vi har noget front nine stilling i MA2, og så hvis ikke jeg husker meget galt. Den kommer der. Der er Rasmus Frey i plus 1. Og så kan jeg ikke rigtig lige helt sikker på, hvorfor jeg ikke lige har... Nå, jeg har ikke smidt flere på. Simpelthen fordi, at stillingen i resten af feltet skal jo være lidt i spænding, ikke? Ja. Men du fik enten meget godt der. Du fik lige afbrudt Aston midt i at sige noget. Det kan vi godt lide. Ja. Det skal man, det skal man bare gøre. Så, men husk man... like og share og subscribe til ham her, den flotte fyr. Ja. Og så ses vi på Back 9. Vi ses simpelthen på Back 9, ja. Hej.